Hey guys, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Som I kan læse på titlen, så står der en dårlig dag i mit liv, eller sådan noget. Og til jer, som jeg har fulgt med, altså nu har jeg snart lavet sådan YouTube lidt over et år. Og sidste år, hvor jeg lavede Gør det klar med mig, med Hamza og sådan nogle ting, der fortalte jeg sådan lidt om i den her periode, hvor vi starter fra september af, og så bare hele vejen til ja, måske februar eller sådan noget, så har jeg det bare ikke så godt. Og det er på grund af, at det bliver vinter. Jeg frygter bare hver eneste fucking halve år nærmest af den her periode, hvor altså hvor det er ved at blive mørkt udenfor, og man skal vente sig til det ved at blive koldt. Jeg elsker vinter faktisk, men hold kæft, hvor tager det også bare hårdt på mig. Jeg elsker det der med, at man kan tænde sterint lys og hygge sig med en ekstra trøje, og det er mørkt, og alt er bare magic derude til julen og sådan noget. Men det tager fandme også hårdt på mig i starten. Især i starten tager det meget hårdt på mig, og det kan jeg bare allerede mærke nu. Jeg er ved at, som I ved, så har jeg ADHD, maniumdepressiv, som I ved, som jeg ikke har snakket så meget om. Og jeg er på sådan noget medicin, og jeg er faktisk ved at tramme ud af noget medicin. Så lige for tiden, så har jeg det faktisk ikke så godt. Jeg sover ikke så godt om natten, og det er bare en dårlig timing det hele. Og jeg tænkte bare, hvad fanden skal jeg gøre? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg gør. Fordi jeg vil egentlig bare, jeg vil ønske, at jeg kunne... Det er meget personligt for mig, den her video, fordi... Det er bare meget personligt for mig, fordi det er bare en meget øm punkt. Og jeg er blevet meget bedre til at sådan snakke om mine svagheder, men alligevel ikke. Altså, det kan godt svinge nogle gange. Og det gør det bare overhovedet ikke bedre, end man drikker Pepsi Max, fordi det gør bare sådan, at man bliver syg i hovedet. Jeg virkelig, virkelig ønske, at jeg kunne gøre noget, som ikke fik mig til at få altså, blive deprimeret. Jeg bliver nærmest deprimeret af alt. Jeg bliver deprimeret af alt. Alt. Og bare som om, at mit liv bare går i stå. Altså, det er bare som om, at alt går bare i stå for mig. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan lige pludselig ikke sove. Jeg sover næsten ikke. Altså, jeg sover virkelig ikke så mange timer. Jeg er svært ved at rejse mig op. Jeg mister al lysten til at... Ikke at filme faktisk, det er underligt. Men at træne for eksempel. Der mister jeg virkelig, virkelig bare lysten. Jeg får mere lyst til slik. Altså sådan, jeg får mere lyst til at spise chokolade. Og ikke fordi jeg er trøstespiser, men jeg får bare lyst til sådan nogle ting. Og det er bare sådan, og jeg ved, at der er mange, der også har det sådan derude. Men man snakker bare ikke så meget om det, fordi det er sådan lidt en tabu. Og snakke om det, fordi det er folks svagheder, og jeg forstår det virkelig, virkelig godt, men jeg vil simpelthen ikke, jeg har bare, og jeg tror, det er en af de grunde til, at jeg faktisk gerne vil filme, det er fordi, at jeg ved, at jeg får det bedre af at komme ud med det, altså jeg får det faktisk bedre ud at komme ud med det, jeg får det bedre af at fortælle det til jer, og selvom jeg også bare tænker, åh nej, skal du poste en video, ikke, så tænker jeg også bare, jamen fuck nu det, der er sikkert også bare nogen derude, der har det på samme måde som mig. Og lige nu, så har jeg det bare sådan lidt, altså, jeg ved egentlig ikke, om jeg er glad, om jeg er lykkelig. Altså, det er bare som om, min humør, det skifter bare helt vildt. Og jeg føler bare sometimes, at det hele bare sådan, at det bare det hele kan være lige meget. Men jeg ved jo også godt, at det er bare så svært at snakke om, det synes jeg. Jeg synes, det er et meget, meget øm punkt at snakke om. Men jeg vil bare lige sige til jer, at hvis der er nogen af jer derude, der har det på samme måde. Og jeg ved, at sidste år, da jeg snakkede lidt om det, så var der bare så mange, der kommenterede og fortalte, hvordan de også havde det. Og det var bare så fedt, fordi så kunne man bare hjælpe hinanden. Jeg vil bare lige sige til jer derude, at jeg vil prøve... den her video, den er egentlig bare sådan spontan. Jeg fik bare lyst til at filme, fordi jeg tænkte, fuck det. Nu gør du et eller andet. Nu har du det skidt, og... Prøv at få snakket ud. Altså, kom ud med det. Altså, fuck nu det. Det er ikke sikkert, jeg finder ud af, hvordan jeg får det bedre i år, om 2 år, måske om 10 år. Sådan noget, det er bare en proces. Altså, jeg vil bare ønske, men...
Jeg vil bare ønske, at jeg kunne gøre, altså jeg kunne sådan, altså jeg virkelig, jeg tager olier, jeg tager vitamin E, jeg får en masse D-vitamin. Altså jeg gør virkelig, virkelig, virkelig bare meget for at holde mig sådan sund og klar og prøver at sådan virkelig sådan, you know, altså prøver at få alt det her vitamin og sådan ting, bare lige, altså, ja, jeg ved egentlig ikke, hvad jeg skal sige, fordi det er sådan lidt, ja, jeg ved heller ikke, hvad jeg skulle sige. Tænk på sådan en anden lampe, tænk hvor man skulle sidde i hovedet der, men altså sådan noget der, det er måske lidt overtroisk, tænker jeg, men det har jeg også tænkt på, at man kunne gøre sådan, at der, jeg har hørt om en eller anden lampe, man kunne sidde på foran, og så gav den lys og sådan noget, og så fik man det bedre, men det skulle sikkert også bullshit. Gud, jeg har også prøvet det der med nåle i ørerne, at få nåle her i og sådan noget, det får mig faktisk, det hjalp faktisk, det skal jeg måske få gjort igen, ja. Det tænker jeg faktisk vil være en god dag. Men jeg vil i hvert fald sætte mig ned nu, efter jeg er færdig med at filme den her video. Måske lige, altså jeg har en bog her faktisk, som jeg sådan plejer at skrive i. Sådan, den er bare for 10'erne af. Og jeg plejer at skrive sådan, hvad jeg sådan, okay, der står her lidt, hvad jeg har fået at spise en dag. Og ja, plejer sådan at skrive de ting, jeg sådan gerne vil gøre godt for mig selv. Og jeg tror måske, at jeg tror, jeg sætter mig ned og tænker, at jeg måske vil forkæle mig selv med nogle lækre produkter og måske have mig en lækker bad måske. At den her video ikke har noget indhold på en eller anden måde, som at jeg ikke har nogen råd sådan 110%, fordi at jeg sådan selv vil finde ud af, hvad jeg egentlig vil gøre, for at jeg kan få det bedre i den her periode, ikke? Så det er bare sådan lidt, altså, men alligevel har jeg egentlig bare lyst til at fortælle, hvordan jeg har det, og jeg gerne vil komme ud med det. Fordi det er sådan, jeg har det lige nu. Jeg håber virkelig, at I synes om den her video, og at I kan bruge den på en eller anden mærkelig måde. Jeg vil selvfølgelig snakke meget mere om det her, ja, om det her trælse noget i den her periode. Og nu skinner solen en lille smule. Det var da altid noget. Men tak, fordi I så med, og I må meget gerne smide en kommentar, hvis I forstår, hvad jeg mener. Hej!